I dag er det den 21. oktober 2014, og vi er på besøg ved Ulvedybet, som er en lokalitet i Jammerbugt Kommune. Her bag ved mig kan man se fugleobservationstårnet. Nu står vi oppe i fugletårnet herude i Ulvedybet. Der kommer jo rigtig mange trækfugle forbi hvert år, og en af de mest særlige, eller hvad man skal kalde dem, det er skedstorken, hvor den første observation var i starten af 90'erne, hvad man i hvert fald ved 100%. Og nu kommer der rigtig mange trækkende forbi hvert år, og der er der er håb om, at de er begyndt at yngle herude. Det gør det i hvert fald lige ude i Limfjorden, så vi er spændt på Ulvedybet, om der sker noget inden for skedstorkeynglen i den nærmeste fremtid. Her ser vi dæmningen, der adskiller Limfjorden på højre side fra Ulvedybet på venstre side. Så står vi på det øverste punkt på bjerget, og heroppe kan man rigtig fornemme, at der er stort set vand hele vejen rundt. Mod nord ligger pumpehuset. Ulvedybet er en brakvandssø, der er dannet af det salte vand fra Limfjorden og det ferske drænvand fra de bagvedliggende marker. Dæmningen har en envejssluse, som åbner, når vandstanden i Ulvedybet er højere end i Limfjorden. Så står vi ude ved pumpehuset nord for Ulvedybet, og her kan man rigtig få indtryk af de enorme arealer, der er blevet drænet og tørlagt til landbrugsjord. De helt nærliggende arealer ved Ulvedybet, de bliver afgræsset af enten kreaturer eller heste. Der er millionvis af hjejler herude i vintermånederne, og gæs, masser af gæs. Lysbud knortegås overvinter herude, en truet gåsart, og så er der enormt meget råvildt herude. Det tror man ikke på de åbne arealer, men det er helt vildt, alt det råvildt der er. Viber og hjejler. Fra pumpestationen er der en fin udsigt ud over engen, og det er en god mulighed for at studere områdets dyre- og fugleliv. Ulvedybet har været en del af naturbeskyttelsesprojekter siden 1930, og er i dag en del af et Natura 2000-projekt, der omhandler både fuglebeskyttelse og habitatbeskyttelse. Det er et vigtigt område for vandfugle, der yngler her, og rasteplads for trækfugle.